Spændende. Det er jo Top Guns sang. Undskyld, vil du med mig hjem, for jeg vil gøre noget dumt på dig. Jeg har set dig længe, du gør din ting, du mener mange. Jeg har set dig længe, du gør din ting. Du er fly. Du er så fræk i din høje hæl. Dropper røven ned til gulvet. Nej, hvad sker der nu? Jeg kigger på dig, men det ved du vel. Dine spændingsbukser gør dig kende. Ja, du har nok hørt, men jeg har ikke brug for mere. Jeg har ikke hørt om de andre. Fugle som dig, flyver ikke væk i nat uden mig. Hold nu op. Jamen, sikken menu, vi fik der. Og du introducerede den så fint med, at du har en stor blævrende numse. Men jeg vil også sige, der er jo altså også nogle muskler inde i den numse der. Men nu sidder jeg og tænker på, om den vidunderlige nummi kan vinde Danmark har talent. Selvfølgelig. Jo. Og hvad så i finalen? Hvad muligheder er der? Har vi set det, der er? Eller forstår du, hvad jeg mener? Jeg forstår godt, hvad du mener, og nej, I har vel ikke set alt det, der er. Dansedronningen. Er det noget dans, du har... Prøv at høre, jeg tror, det er det eneste fag, jeg ikke har haft på balletskolen. Og det er en fejl. Helt klart, men altså Gud har ikke givet mig den samme smukke, runde bagdel, som du har fået. Og så slår det jo et slag for kvindekroppen, det synes jeg er ret fedt. Det gør det. Jamen, vi skal sige ja eller nej. Jeg synes, det er fantastisk, det du har lavet. Jeg følte mig bare ikke så underholdt. Desværre, det bliver et nej for mig. Altså, hvis vi skal høre Top Gun, og vi skal have numser, så siger jeg ja, selvfølgelig. Det bliver jeg nødt til. Det skal vi. Jamen altså, jeg siger ja, men jeg siger måske ikke bare ja. Du har fået The Golden Buzzer, det betyder, at du går direkte til live-programmerne.